Hej og velkommen til. Jeg håber, du har sat dig ned på en behagelig stol med en god kop kaffe, eller hvad du nu ellers skulle finde på, og klar til at høre mig læse op fra Furesø Avis. En avis, hvor du kan læse om politikken, og hvor du kan lære lidt mere om mig og resten af holdet bag LA. Indholdsfortegnelsen vil jeg ikke gå op i, men så starter jeg med lederen. Kære borger. Jeg har tilladt mig at sende dig dette blad, som jeg håber, du finder tid til at læse lidt i. Hvis du vil vide, hvad Liberal Alliance ønsker for din fremtid, så er denne avis et godt sted at starte. Artiklerne er individuelle, således du kan fokusere på det, der interesserer dig. Desuden er konkrete forslag til, hvilken virkelighed vi ser ind i, når Liberal Alliance forhåbentlig får stor indflydelse i byrådet. Tak for din tid og eventuelt din stemme. God læselyst. De 4 mærkesager. Børn og unge. Frihed til at blomstre. Frigør skolerne fra bureaukrati. Gør skolelederen til kaptajn og lad penge følge barnet for at sikre forældrenes valgfrihed. Lad os sammen skabe læringsmiljøer, der tænder en gnist i hvert barn, bygget på tillid og frihed. Sådan kan de gribe fremtiden og realisere deres potentiale. Det er vores løfte til Furesøs børn. Så vi ønsker grundlæggende kundskaber i centrum. Læreren tilrettelægger undervisningen, og ikke politikerne, og ingen bør have længere end 2 km i skole. Ældre. Direktør i eget liv. Erstat formynderi med respekt. Gør den ældre til direktør i eget liv med fuld valgfrihed over hjemmehjælp og bolig, herunder flere friplejehjem. Vi fjerner bureaukrati for at skabe mere tid til menneskeligt nærvær. Vores garanti er en alderdom, hvor værdighed og selvbestemmelse er en mærkbar virkelighed hver dag. Således vil vi have ledelsen tilbage ud på institutionerne. Der skal være plads til alle. Der skal være frit valg, så du kan få dækket dine behov. Klima, innovation før forbud. Den grønne omstilling skal drives af innovation, ikke forbud. Vi vil gøre Furesø til et grønt laboratorium ved at slippe markedets og borgernes skaberkraft fri. Gennem positive incitamenter og partnerskaber gør vi det grønne valg let og attraktivt. Lad os bygge en bæredygtig fremtid på teknologi og sund fornuft. Her vil vi så have et opgør med CO2-tyranniet. Vi vil have en spand nu, og vi vil have rene søer. Økonomi. Respekt for dine penge. Dine skattekroner fortjener respekt. Vi vil have en slank, effektiv kommune, uden spild og bureaukrati, så du får mest velfærd for pengene. En sund økonomi er fundamentet. Ved at fjerne administrative byrder og skabe et erhvervsvenligt miljø, lader vi initiativ og virkelyst blomstre til gavn for hele Furesø. Furesø kan spare 6-10% af deres budget på 3 milliarder 177 millioner ved at blive drivet lige så effektivt som de mest effektive kommuner. Disse kommuner leverer samtidig også en bedre service. Og Furesø skal være erhvervslivets første valg. Robert Mørk. Mennesket, myten, kandidaten. Manden mod systemet. Er Furesø klar til en leder, der har set verden i øjnene? Er du træt af politikere, der taler i floskler og gemmer sig bag brede forlig, mens kommunen stivner i vanetænkning? Savner du en leder, der ikke kommer fra den politiske osteklokke, men fra en virkelighed, hvor beslutninger har konsekvenser, og hvor lederskab måles i resultater, ikke i rapporter? Furesø har i årevis været fanget i en socialdemokratisk ledet konsensuskultur. En varm, ansvarsløs sovepude, hvor ingen for alvor tør udfordre det bestående. Men nu melder en ny kandidat sig på banen. Hans navn er Robert Mørk, og han er ikke kommet for at administrere stilstanden. Han er kommet for at lede os ud af den.
Ikke en politiker, en tjener af folket. Glem alt, hvad du tror, du ved om en typisk lokalpolitiker. Jeg er familiefar, selvstændig og officer. Mit CV lister ikke et væld af partiforeninger og udvalgsposter, men er konkret hårdt prøvet ledelse. Med 25 års erfaring i forsvaret har jeg stået i spidsen for komplekse operationer, herunder udsendelser til verdens brandpunkter som Irak og Afghanistan. Jeg er en leder, der både kan agere i den strukturerede hverdag og i stormens øje. Ja, det er præcis den baggrund, der gør mig til en trussel mod det etablerede system på rådhuset. Når jeg taler om en slank og effektiv kommune, er det ikke en indstuderet politisk frase. Det er et krav, der bunder i års erfaring med logistik, strategi og eksekvering, både fra forsvaret og fra det private livsværdsliv. Jeg ser et system, der er tynget af bureaukrati, og jeg ved, hvordan man skal igennem og fokusere på missionen. Og for mig er missionen klar. Borgeren skal komme før systemet, fagligheden før bureaukratiet, og politikerne skal blande sig udenom ting, som du selv kan håndtere. Dermed får vi overskud til at tage os af dem, der virkelig har brug for støtte. Dem, der de sidste mange år er blevet voldsomt nedprioriteret. Min vilje til at tage kampen direkte er ikke et tænkt eksempel. Som medlem af skolebestyrelsen på Sønderjyskolen står jeg midt i den. Vi står som samlet skolekreds, lærere, forældre og børn, og har fremlagt en fuldt finansieret og pædagogisk indlysende plan om at lade 7. klasse blive i deres trygge FFO. Et forslag, der handler om børns trivsel i en sårbar alder. Forvaltningens svar: et rungende nej. For mig udstiller denne sag kernen i Furesøs problem. Autoritær styring, hvor systemets regler vægter tungere end sund fornuft og børnenes velbefindende. Det er denne kamp, jeg vil tage med ind i byrådet. En kamp for frisættelse, for tillid til fagfolkene og for frihed til familierne. Valget, vi står overfor, er derfor ikke blot et valg mellem partier. Det er et valg mellem to vidt forskellige mentaliteter. Mellem administratorer, der plejer systemet, og en leder, der vil tjene borgerne. En kamp mellem den bekvemme stilstand på den ene side og den friske start, der kræver mod på den anden. Derfor spørger jeg dig, ligesom Immanuel Kant gjorde det. Har du mod til at tage ansvaret? Hvornår begynder vi reelt at ville ud forandringerne i stedet for det velkendte systems bekvemmelighed? Stem på mig, og jeg lover, det hverken bliver kedeligt eller mere af det samme. Tema økonomi. Dine penge, deres eksperiment. Hvornår blev din private økonomi byrådets legeplads? Betaler du dine regninger med glæde? Føler du, at Furesøs tårnhøje kommunale skattetryk er en fair pris for den service, du modtager? Eller sidder du som så mange andre med en stille fornemmelse af, at du er malkeko i et system, der har glemt, hvem det er til for? I årevis har et socialdemokratisk lederskab i Furesø pakket politisk stillstand ind i pæne ord som brede forlig og økonomisk ansvarlighed. Men lad dig ikke narre. Den lune konsensussump i byrådet er en sovepude, der dækker over den brutale virkelighed. En fundamental mangel på respekt for dine penge og en total mangel på ambitioner for vores kommune. Man taler stolt om at afvikle gammel gæld, men glemmer at fortælle, at der optages ny gæld, og de penge, vi fik i tilskud fra staten, er gået til drift, ikke gældsafvikling. Således står vi nu i en hverdag, hvor borgere og virksomheder betaler overpris for middelmådighed. Hvor bliver pengene af? Furesø skal være et sted, hvor det kan betale sig at arbejde, at spare op, at starte en virksomhed, at realisere en drøm. Men i dag er det et sted, hvor systemet konsekvent står i vejen. Virksomheder bliver straffet med en urimelig dækningsafgift, der dræber arbejdspladser, og iværksættere drukner i langsommelig sagsbehandling. For den almindelige husejer er regnestykket simpelt. Du betaler en af landets højeste skatter, og til gengæld får du et system, der er dyrt i drift og blottet for sund fornuft. Derudover indfører kommunen private fællesveje, når de lige har brug for at spare nogle penge. En skjult skat, som kan forvaltes ud fra, hvad politikerne synes er smart og rigtigt. Og du taber. Mens byrådet bruger tid og ressourcer på symbolske projekter som lånehøns, er kernevelfærden under pres. Vi ser et system, hvor bureaukratiet er vigtigere end borgeren, og hvor løsningen altid er at sende en større regning videre til dig.
Det er den socialdemokratiske logik i en nøddeskal. Systemet skal fodres, og det er din pengepunkt, der bliver et op. Oprøret starter med samarbejde. Liberal Alliance nægter at acceptere denne virkelighed. Vi tror ikke på, at højere skatter og mere byråkrati er vejen frem. Tværtimod. Vores opgave er en slank, effektiv og borgerrettet kommune, der forstår sin primære opgave. At levere kernevelfærd af høj kvalitet, og ellers lade folk være i fred. Vores løfte er krystalklart. Vi vil ikke indføre kommunale skattestigninger. Stop for festen skal være det første ufravigelige princip. Vi vil gøre Furesø til en erhvervsvenlig kommune, hvor vi hæpper på dem, der skaber vækst og arbejdspladser, i stedet for at spænde ben for dem. Vi vil have mest mulig velfærd for pengene. Det betyder et frontalangreb på unødigt byråkrati og en benhård prioritering af borgernære opgaver. Beslutningerne skal træffes tæt på de mennesker, de berører, ikke i et fjernt Excelark på Rådhuset. Valget er dit. Vil du fortsat finansiere et system, der ser dig som en ressource, der kan beskattes, snarere end en borger, der skal serviceres? Eller er tiden inde til at kræve en forandring? Er det tid til at kræve samfundskontrakt, du har indgået, rent faktisk bliver opfyldt af kommunen? Et kryds ved Liberal Alliance er ikke bare en stemme. Det er et opråb. Et krav om, at der rent faktisk leveres kernevelfærd for dine skattekroner, ikke feel-good projektmageri. Det er en stemme for sund fornuft over formynderi. Det er din kommune. Det er dine penge. Det er dit liv. Lad os tage kontrollen tilbage. Konkrete tiltag vedrørende økonomien. Der optages ikke flere lån. Der indføres ikke kommunale skattestigninger og afgiftsstigninger. Udlicitering og konkurrenceudsættelse til lokale virksomheder. Reduktion af sygefravær og personelomsætning ved at tage kontrollen med ledelsen af kommunen. Der udstikkes ikke flere private fællesveje. Tema: børn og unge. Systemet over dit barn. Tør du kræve friheden tilbage? Hvem bestemmer over dit barns hverdag? Er det dig, der kender dit barn bedst? Er det de pædagoger og lærere, der ser dit barn i øjnene hver dag? Eller er det en embedsmand med et regneark på Rådhuset? I Furesø lever vi med en farlig illusion. Illusionen om, at de brede politiske forlig er et tegn på harmoni og ansvarlighed. Sandheden er, at den brede, ansvarsløse sovepude af enighed, anført af socialdemokratisk vanetænkning, har kvalt enhver ambition for vores børn. Vi betaler en af landets højeste skatter for en billet på first class, men vores børn rejser på economy. I et stift og fantasiløst system, der konsekvent sætter regler over mennesker. Systemets tyranni i børnehøjde. Se på virkeligheden for Furesøs familier. Daginstitutionens åbningstider bliver beskåret, hvilket presser forældrene ud i et uløseligt logistisk mareridt. Man taler højt om minimumsnormeringerne, men en reelle oplevelse for mange er en virkelighed med alt for få voksne til alt for mange børn. Alle advarselslamper blinker, når det bliver talt om, hvordan vi regner normeringerne. I Liberal Alliance vil vi ikke regne på normeringerne. Hvis det er sværere end at stille sig i en institution på et tilfældigt tidspunkt, og så tælle, hvor mange børn og voksne der er, så er det ikke til at gennemskue, hverken for forældre eller medarbejdere. Værst af alt, børnene får ikke det nærvær, de har fortjent. Valgfrihed, det er en joke, når kommunen i praksis gør det svært for private og selvejende alternativer at blomstre. Et rystende eksempel på denne systemfejl finder vi på Søndersøskolen. Her har en enig skole for FFO, forældre og, vigtigst af alt, børnene selv, fremlagt en fuldt finansieret og pædagogisk genial prøvehandling. Lad 7. årgang blive et år ekstra i deres trygge FFO-rammer på Sol, i stedet for at blive rykket til en utryg kælder på en anden skole i en sårbar alder. Svaret fra Rådhusets forvaltning er et uforståeligt nej. Her ser vi systemet i sin reneste, grimmeste form. Et system, der hellere vil ofre børns trivsel på bureaukratiets alter, end at vise den mindste smule fleksibilitet. Et system, der udviser en total mangel på tillid til de fagfolk og forældre, der ved bedst. Frisættelse. Kuren mod middelmodigheden. Liberal Alliances svar er en revolution bygget på et ord.
Frisættelse. Det er ikke et spareprojekt, det er et kvalitetsprojekt. Det er en magtoverdragelse fra systemet til dig. Frisættelse betyder, at vi stoler på vores skoleledere, lærere og pædagoger. De skal have friheden til at skabe de bedste pædagogiske rammer, fri for meningsløse, centralistiske diktater. Frisættelse betyder, at pengene følger barnet. Dette skaber en sund og fair konkurrence på kvalitet. Hvis en institution ikke leverer varen, skal forældre have en reel mulighed for at vælge en anden, uanset om den er kommunal, privat eller selvejende. Frisættelse betyder, at familier får reelle valg. Ret til deltidspasning i kommunen, så du kun betaler for den tid, du har brug for. Ret til at vælge en institution med en anden pædagogisk profil, eller påvirke den, der allerede er. Ret til at fravælge kommunens one size fits none model. Valget er krystalklart. Vil du fortsat acceptere et system, hvor dine børns trivsel er mindre vigtig end en regel i et ringbind? Eller er tiden kommet til at sige stop? Dit kryds ved Liberal Alliance er ikke bare en stemme. Det er en demonstration. Det er et krav om at få lov til at sætte dit barn før systemet. Det er din kommune. Det er dine penge. Det er dit barns fremtid. Lad os give dig den tilbage. Konkrete tiltag på børn- og ungeområdet. Skolerne frisættes. Deltidspasning. Reduktion i antal af elever per klasse. Ingen børn bør have længere end 2 km til skole. Og konkrete normeringer af henholdsvis 1 til 3 eller 6. Mød holdet. Så der er et billede af holdet. Med Arne Rask, Simon Nergård, Nikolaj Norskaner, Simone Salum, Adam Kryer, Inge Storm, og så selvfølgelig mig selv, Robert Mørk. Og Inge Storm har skrevet noget omkring ældrepleje. Vi skal have både friplejehjem og lokalplejehjem og en velfungerende hjemmepleje. Ældre på plejehjem skal selv bestemme, hvornår de står op, hvad de spiser, hvornår de spiser, hvad de vil lave og hvornår de går i seng. Det er deres hjem. Vi behøver ikke opfinde en dybe tallerken. Tag ældreplejen. Vi mangler sosu-assistenter, og vi ved allerede, hvad det virker. Dygtige ledere, ordentlige arbejdsvilkår, anerkendelse og god løn. Alligevel nedsætter man en kommission, et ældrelaboratorium, hvor man samler kloge hoveder for at finde frem til præcis det samme. Det er spild af tid og penge. Et andet eksempel. Teams i ældreplejen. I Syddjurs gør de det bare. Modellen findes og virker. Men i Furesø vælger man at hyre et dyrt konsulentfirma for at lære medarbejderne at samarbejde. Hvorfor? Der skal tænkes nyt, så vi skal have en ny borgmester. Der kan man jo kun være enig med Inge. 4 liberale myter. Derfor er du blevet bildt ind, at liberal politik er farlig. Her punkterer vi 4 af de mest sejlivede myter med konkrete eksempler fra kommuner rundt om i Danmark, der viser, at liberal politik virker. Myte 1. Liberal politik er kun for de rige. Virkeligheden. Liberal politik handler om at skabe muligheder for alle. Et samfund, hvor det er attraktivt at drive virksomhed, er et samfund med jobsikkerhed og velstand for lønmodtagere. I Greve Kommune har man i årevis arbejdet for at have lave erhvervsskatter, herunder dækningsafgiften. Resultatet er et blomstrende erhvervsliv. Når en lokal håndværker eller butiksejer ikke bliver straffet af unødige afgifter, skaber det arbejdspladser til den tømrer, den butiksansatte og den unge lærling. Det er ikke politik for de rige. Det er politik for et helt lokalt samfund. Myte 2. Liberale vil slagte velfærd. Virkeligheden. Vi vil ikke have mindre velfærd. Vi vil have bedre velfærd for pengene. Nøglen er frit valg. Når borgerne får magten, bliver leverandørerne, både offentlige og private, tvunget til at konkurrere på kvalitet. I Rudersdal Kommune viser en undersøgelse, at 72% af borgerne er tilfredse eller meget tilfredse med hjemmehjælpen. Dette sker i en kommune, der længe har praktiseret frit valg og tillader borgerne at vælge præcis den hjælp, der passer dem. Det beviser, at når de ældre behandles som kunder med magt, frem for passive modtagere, stiger kvaliteten og værdigheden. Myte 3. Liberalisme skaber et koldt og egoistisk samfund. Virkeligheden. Liberalisme bygger på tillid til civilsamfundet
og skaber stærkere, mere engagerede fællesskaber. Et samfund bliver ikke varmere af, at kommunen løser alle opgaver. Det bliver varmere, når mennesker tager ansvar for hinanden. I Vejle Kommune har man stor succes med at understøtte borgerdrevne initiativer gennem lokale udviklingspuljer. Her ser man, at når kommunen træder et skridt tilbage og giver plads, blomstrer lokale mødesteder, arrangementer og fællesskaber. Det er et liberalt ideal i praksis. Mindre stat, stærkere civilsamfund. Myte 4. De liberale er ligeglade med klima og natur. Virkeligheden. Vi tror på, at innovation og privat initiativ er langt mere effektiv end bureaukratisk tvang. Den grønne omstilling vindes ikke med forbud, men med fornuft og nye teknologier. Lad os fokusere på det, der er kommunalt, ikke globalt. Det er på tide at erstatte frygten med fakta. Tema byudvikling. Din grund, deres regler. Hvem ejer egentlig drømmen om Furesø? Hvorfor skal din drøm om en ny carport, en tilbygning til familien eller etablering af din lille virksomhed begraves i kommunalt bureaukrati og rigide lokalplaner? Hvorfor skal din hverdag besværliggøres af trafikpropper og parkeringskaos, mens politikerne taler om visioner, der er koblet fra virkeligheden? Svaret findes i den lune, ansvarsløse konsensussum, der i årevis er defineret Furesøs byråd. Bag de brede smil og budgetforlig gemmer sig en planøkonomisk tankegang, hvor din ejendom ikke er din, men en brik i kommunens store puslespil. Man taler om helhedsplaner og grønne visioner. Men resultatet er 10 måneders sagsbehandlingstid, stillstand, kvælende formynderi og en byudvikling, der aktivt modarbejder borgerne og det lokale handelsliv. En kommune i modvind, skabt af sig selv. Den socialdemokratisk ledede logik er klar. Systemet ved bedst. Derfor ser vi en kommune, der straffer privatbilismen i stedet for at gøre den smidigere. Man indfører betalingsregler på steder som Farum Bytorv, der skader vores lokale butikker, og ignorerer den simple kendsgerning, at for langt de fleste familier og erhvervsdrivende i en kommune som vores, er bilen en nødvendighed. Man vedtager planer, der er så rigide, at de dræber et hvert privat initiativ, og man glemmer at planlægge fremsynet, så vi ikke pludselig står og mangler skoler og plejehjem. Trafikken sender til i myldretiden. Cyklistulykker ligger bekymrende højt, og borgere plages af støj fra Hillerød Motorvejen. Alligevel er den politiske løsning ofte mere af det samme. Flere restriktioner, mere bureaukrati, mindre sund fornuft. Man har skabt en kommune, hvor det er blevet sværere at drive forretning, sværere at komme rundt og sværere at udleve sine boligdrømme. Frihed til at bygge og bo. Liberal Alliance tilbyder et fundamentalt anderledes syn på byplanlægning. Vores vision er enkel. Mindre formynderi, mere frihed. Vi tror på, at levende bymidter og attraktive boligområder skabes af borgerne og det private initiativ, ikke af kommunale planlæggere i et elfenbenstårn. Vores plan er konkret. Vi vil sikre fair og rigelige parkeringsmuligheder i bymidterne. Det skal være nemt at handle lokalt og støtte vores erhvervsliv. Vi vil rydde op i junglen af unødvendige regler og stive lokalplaner. Du skal have langt større ret til at bestemme over din egen grund. Din ejendomsret skal respekteres. Vi vil investere i intelligent infrastruktur, som intelligente trafiksystemer, der får trafikken til at glide smidigere for alle, i stedet for at genere bilisterne. Vi vil have en fremsynet og dynamisk byplanlægning, der er på forkant med behovet for institutioner og plejehjem, og som aktivt inddrager borgerne og erhvervsliv i udviklingen af fremtidens Furesø. Valget står mellem et Furesø, der er en levende, dynamisk ramme for dine drømme, og et Furesø, der er et stivnet frilandsmuseum styret af regler og forbud. Et kryds ved Liberal Alliance er ikke bare en stemme. Det er et ja til ejendomsret, et ja til et blomstrende lokalt handelsliv. Det er et krav om at få lov til at forme din egen fremtid på din egen grund. Din kommune, din by, din frihed. Visioner for fremtidens Furesø. Overdækning af motorvej. Flytning af Farum Station.
flytning af S-togslinjen til at følge motorvejen gennem Farum, forlængelse af S-togslinjen til Allerød, oprydning i erhvervsområdet i Farum, forbedring af cykelstier og veje, reduktion i bureaukratiet og dermed sagsbehandlingstiden. Furesø anno 2033. På en solskinsdag i foråret 2033 slender Robert Mørk ned af Værløse bymidte. Ikke med en kandidats spændte forventning, men med en borgmesters stille stolthed efter 8 år ved roret. Luften summer af liv på en måde, der engang kun var en liberal drøm. De gamle halvtomme butikslokaler er forvandlet til summende specialforretninger og fortovscaféer, hvor folk nyder solen. Han smiler ved synet af det nye private byggeri i bæredygtige materialer i udkanten af bymidten. Det var en af de første store beslutninger. At lade private løse parkeringsudfordringerne effektivt for at frigive plads til mennesker i hjertet af byen. Samtidig rummer byggeriet et moderne friplejehjem, sundhedshus og meget mere. Han hopper på en af de små selvkørende elbusser, der lydløst glider mod Farum. Ruten drives af et privat firma, et resultat af udbuddet af busdriften, der skabte mere fleksibel og billigere kollektiv transport. Bussen passerer Furesøen, og Robert ser en flok skolebørn på bredden, i færd med at søsætte små selvbyggede både. Synet fylder ham med varme. En af hans første og mest ufravigelige handlinger som borgmester var at få iværksat en uvildig undersøgelse og en permanent løsning på overløbene. At se søerne rene og fulde af liv er en daglig påmindelse om, at konkrete resultater altid trumfer politisk snak. I Farum er forandringen endnu mere markant. Omkring Bytorvet summer det af handel, og da han går mod erhvervskvarteret, passerer han flere nye skinnende firmadomiciler. Han husker en hård kamp for at afskaffe dækningsafgiften. Modstanderne kaldte det uansvarligt. I dag er Furesø kendt som en af landets mest erhvervsvenlige kommuner, og de mange nye arbejdspladser har givet kommunekassen et løft, som ingen havde turde forudse. Udviklingen blev også hjulpet af den investering blandt andet pensionskassen lagde i overdækning af motorvejen. Flytningen af S-togslinjen ud til motorvej bragte mange fordele, og nu er det hele indkapslet, og der blev mange gode centrale kvadratmeter, både ved gamle Farum station og på den nye overdækning. På vejen passerer han en skole, ikke en traditionel folkeskole, men en nyere friskole med fokus på teknologi og iværksætteri. Den skød op efter princippet om pengene følger barnet blev fuldt implementeret, og skolerne blev frisat. Den tiltrækker familier fra hele regionen, og et levende bevis på, at tillid til fagfolk og forældre skaber bedre løsninger end central styring. Længere nede ad vejen ligger et lyst og moderne friplejehjem, bygget og drevet af en privat fond. Her sidder de ældre på en solrig terrasse, og Robert hilser på et par af dem. Valgfriheden og den høje kvalitet har givet værdigheden tilbage til ældreplejen. Robert sætter sig på en bænk. Furesø anno 2033 er ikke en kommune, hvor velfærden er afskaffet. Det er en kommune, hvor den leverer smartere, mere effektivt og med borgerne i centrum. Det er en kommune, hvor frihed har vist sig at være den stærkeste motor for vækst, trivsel og fællesskab. Den friske start, han talte om dengang i 2025, er ikke længere en vision. Den er Furesøs levende, pulserende virkelighed. Brevkassen. Kære Robert, jeg skal være helt ærlig. Jeg er dybt frustreret over politikerne i Furesø, og dine visioner om valgfrihed og mere sund fornuft tiltaler mig. Det lyder som det friske pust, vi har ventet på i årevis. Men min bekymring er, at du ikke har erfaring til at stå imod et byråd fyldt med erfarne politikere, der kender alle de uskrevne regler og politiske rævekager. Hvad er din konkrete garanti for, at du ikke bare bliver endnu en proteststemme, men en reel forandringskraft, der kan navigere i det politiske maskinrum og levere de resultater, du lover? Med venlig hilsen, Mette, 58, Værløs. Svar. Kære Mette. Undskyld. Kære Mette, tak for dit direkte og yderst relevante spørgsmål. Jeg forstår din skepsis fuldt ud, for du rammer hovedet på sømmet af den politiske virkelighed i Furesø. Du har helt ret. Byrådet er fyldt med erfarne politikere. Men hvilken erfaring er det lige? Nu bliver det godt.
erfaring i at optage kommunal gæld, erfaring med at lave dårlige løsninger, erfaring i at love og lyve for så at ignorere borgerne efter valget. Min styrke er netop, at jeg ikke er en del af det system. Jeg er ikke skolet i de uskrevne regler, hvis primære formål ofte er at bevare status quo, forklædt som bredt samarbejde. Min garanti til dig er todelt. Du skal betale skat, og du kommer til at dø en dag. Alt andet er antagelser og intentioner. Min hukommelse er for dårlig til at orke at lyve. Jeg kan ikke holde styr på løgnene. Min reelle garanti er dig, Mette, og alle andre i Furesø, der er trætte af tingenes tilstand. En politiker uden et stærkt mandat fra sine vælgere er let at ignorere i et forhandlingslokale. Det er det, der giver mig styrken til at sige nej til dårlige løsninger og insistere på de liberale versioner, jeg er gået til valg på. Jeg kan ikke love dig, at det bliver nemt, men jeg kan give dig mit ord på, at jeg ikke bøjer af. Min karriere har handlet om at tage ansvar og levere resultater, ikke om at administrere et system. Jeg beder ikke kun om din stemme. Jeg beder om dit mandat til at tage kampen for et friere Furesø. Og det mandat vil jeg aldrig forråde. Med liberal hilsen, Robert Mørk. Tema: natur og klima. Grøn facade, beskidt sandhed. Hvorfor ender byrådets fine klimaord som kloak i vores søer? Går du en tur langs Furesøens bredder og nyder synet? Tager du dine børn med for at bade i søerne om sommeren? Og stiller du dig selv samme spørgsmål som flere og flere andre borgere? Hvorfor skal vores fælles naturskatte lide under kommunens eklatante svigt? I Furesø elsker det politiske flertal, anført af Socialdemokratiet, at sole sig i skæret fra ambitiøse klimaplaner. De taler om CO2-neutralitet i 2030 og afholder flotte events om den grønne omstilling. Men bag den polerede facade af symbolpolitik gemmer der sig et hykleri så tykt, at man kan skære i det. For mens byrådet har travlt med at skrive rapporter, sker det utilgivelige. Der bliver fortsat lidt kloakvand direkte ud i vores søer. Symbolpolitikken, der forurener. Dette er ikke bare en teknisk fodfejl. Det er det ultimative symbol på en politisk kultur, der har mistet jordforbindelsen. En kultur, hvor abstrakte CO2-mål er vigtigere end rent badevand. En kultur, hvor man hellere bruger penge på dyre ideologisk drevne løsninger, end at løse de helt grundlæggende problemer, der påvirker vores natur og hverdag direkte. Man taler om at frede natur på privat grund, men glemmer, at respekten for den private ejendomsret er fundamentet for et frit samfund. Initiativer skal bygge på frivillighed og incitamenter, ikke på formynderiske pålæg. Man låser sig fast på bestemte teknologier i den grønne omstilling, i stedet for at lade innovationen og den sunde fornuft vise vej til de mest effektive og økonomisk ansvarlige løsninger. Men intet udstiller fallitten tydeligere end kloakskandalen. En liberal vej. Ansvar, innovation og ren natur. Liberal Alliance nægter at acceptere dette svigt. Vores tilgang til klima og natur er ikke bygget på papir, men på principper. Det handler om ansvar, frihed og resultater. Vores løfte er simpelt og ufravigeligt. Det skal være slut med at udlede kloakvand i søerne. Vi vil omgående iværksætte en uvildig undersøgelse af problemet med overløb for at finde en holdbar løsning. Vores mål er søer, du kan bade og fiske i inden 2030. Det er ikke til forhandling. Vi vil have en teknologineutral og innovativ klimaindsats. I stedet for at satse på politisk udvalgte kæpheste, vil vi skabe rammerne for, at private virksomheder og iværksættere kan udvikle og implementere de smarteste grønne løsninger. Det giver mere klima for skattekroner. Naturen skal beskyttes i partnerskab med borgerne, ikke på trods af dem. Vi vil styrke naturen med fuld respekt for den private ejendomsret, baseret på frivillighed og stærke incitamenter. Valget er dit. Vil du fortsætte med en politik, hvor fine ord dækker over reel forurening? Eller vil du have en ny retning, hvor sund fornuft og konkrete handlinger sikrer den natur, vi alle holder af? Et kryds ved Liberal Alliance er ikke bare en stemme. Det er et krav om rent vand i vores søer. Det er et ja til innovation frem for ideologi. Det er et løfte om, at vi vil passe på vores lokale natur med handling, ikke kun med ord. Din kommune, din natur, dit ansvar.
konkrete tiltag på naturområdet. Opgør med kommunens rolle i den globale klimakamp om CO2. Opstart af prøvehandling vedrørende rens af søerne. Montere overløbsmålere. Indførsel af 1 træ ned, 2 træ op. Indførsel af renoveringsfradrag. Grænse på 750 kroner per ton for CO2-besparelser. Ingen kommunale kampagner for adfærdsændringer. Tema: ældrepleje. Værdighed på udbud. Betaler du prisen for byrådets ambitionsløse ældrepleje? Har du nogensinde tænkt over, hvad der sker den dag, du eller dine forældre får brug for hjælp? Bliver du mødt som et unikt menneske med et levet liv, eller bliver du blot det næste nummer i kommunens regneark? Jeg er stolt af de medarbejdere, der knokler helt urimeligt meget for at skabe en værdig hverdag. De samme medarbejdere udtaler dog selv, at de bruger 112 minutter på unødvendig rapportering og administration om dagen. Det vil jeg ændre, så de kan komme tilbage til de opgaver, de brænder for. I Furesø har vi i årevis været lullet i søvn af historier om brede forlig og økonomisk ansvarlighed. Det lyder trygt. Men bag facaden gemmer sig en kvælende politisk sovepude, hvor et socialdemokratisk lederskab har skabt en konsensus, der dræber al fornyelse. Resultatet er et stift og dyrt system, hvor ingen for alvor tør udfordre bestående. Vi betaler en tårnhøj skat. Men hvad får vi reelt for pengene, når det kommer til vores ældre medborgere? Svaret er skræmmende. Vi får ringe kår forklædt som tryghed. Det falske frie valg. Byrådet elsker at tale om værdighed og selvbestemmelse. Det står flot i kommunens værdighedspolitik. Men værdighed er ikke et stykke papir. Værdighed er handling og reelle valgmuligheder. Og her falder den pæne facade fuldstændig til jorden. Virkeligheden er, at når du skal vælge hjemmehjælp i Furesø Kommune, er det frie valg en håb. Du kan vælge mellem 2, ja, du læste rigtigt, 2 godkendte leverandører. Det er ikke valgfrihed. Det er et tag det eller lade være system, der emmer af formynderi, mistillid til borgerne. Hvorfor skal byrådet diktere, hvem du må træde ind i dit private hjem? Hvorfor stoler de ikke på, at du selv kan vælge den hjælp, der passer dig bedst? Samtidig viser tilsynsrapporten et system, der knager i fugerne. Mens nogle plejehjem klarer sig godt, afslører tilsyn med den kommunale hjemmepleje udfordringer med dokumentation og medicinhåndtering. Det er et kvalitetslotteri, betalt af dine skattekroner. Personalet løber spidsråd mellem unødige administrative byrder, og den dyrebare tid, der kunne bruges på omsorg og nærvær, forsvinder i et sort hul af bureaukrati. En revolution af respekt og frihed. Liberal Alliances svar er enkelt. Tillid. Tillid til, at du ved bedst. Vi nægter at acceptere, at et langt og arbejdsomt liv skal ende med at blive umyndiggjort af et stift kommunalt system. Vores vision er en ældre revolution, der sætter dig i førersædet. Det starter med at smadre monopolet. Vi vil åbne markedet for markant flere private leverandører og alt fra personlig pleje til madservice og rengøring. Konkurrence er ikke et farligt ord. Det er din garanti for højere kvalitet og bedre service. Vi vil aktivt arbejde for friplejehjem i Furesø, så du kan vælge et hjem, der matcher dine værdier og ønsker, frem for blot at tage den plads, kommunen tildeler. Ikke som en erstatning, men som et supplement. Frem for alt skal du have magten over dine egne penge. Den hjælp, du visiteres til, skal kunne veksles til en check. Forestil dig friheden. I stedet for at få tildelt en fremmed hjælper på et tilfældigt tidspunkt, får du et beløb, du selv kan bruge på at hyre præcis den hjælp, du ønsker. Måske endda et familiemedlem, du har tillid til. Det er ægte selvbestemmelse. Valget er dit. Vil du fortsat acceptere et system, der behandler vores ældre som en udgiftspost og et logistisk problem? Eller vil du kræve en revolution, hvor respekt, selvbestemmelse og ægte valgfrihed er det urokkelige fundament? Et kryds ved Liberal Alliance er ikke bare en stemme. Det er et opråb for os selv, for vores forældre og bedsteforældre. Det er et krav om at blive behandlet som et myndigt menneske hele livet. Det er din kommune, det er dine penge, det er dit og dine kæres liv.
konkrete tiltag på ældreområdet. Bedre anvendelse af velfærdsteknologi, ikke som erstatning, men supplement. Opbygning af kapacitet, blandt andet ved oprettelse af friplejehjem. Oprettelse af bestyrelser på alle plejehjem og aktivitetscentre. Udfasning af alle kommunale bestyrelsesposter i ældreplejen. Ikke flere gedeværelsesvangssager, men tillid og tryghed for fremtiden. 100 dage. Her er en liste over de vilde forandringer, der rammer Furesø Kommune inden for de første 100 dage med en ny liberal borgmester ved roret. Økonomi og erhvervsliv. Lån til driften stopper nu. Der indføres et øjeblikkeligt stop for optagelse af nye kommunale lån til at finansiere driften. Skatte- og afgiftsstop. Alle planer om kommunale skatte- og afgiftsstigninger skrottes. Dækningsafgiftens dødsdom. Der fremlægges en bindende køreplan for den totale afskaffelse af dækningsafgiften, der straffer lokale virksomheder. Iværksætter Fast Track. Der oprettes en ny indgangsenhed for erhvervslivet, der garanterer svar på bygge- og tilladelsessager inden for 14 dage. Udbudsrevolution. Mindst 5 kommunale driftsopgaver, fra vejvedligeholdelse til rengøring, sendes i udbud for at sikre bedre service for flere penge. Familie, fritid og frihed. Logoerne aflives. Det besluttes, at alle logoer i daginstitutioner er afskaffet fra og med skoleåret 2026-27. Skolerne sættes fri. Der indledes et frisættelseseksperiment, hvor alle folkeskoler får fuld autonomi over budgetter, pædagogik og ansættelser. Ældrerevolutionen starter. Der åbnes for godkendelse af op til 10 nye private leverandører af hjemmehjælp for at smadre det nuværende duopol. Kommunalbestyrelsen arbejder aktivt for at tiltrække friplejehjem. Symbolpolitisk oprydning. De symbolske projekter, som lånehøns, nedlægges og midlerne overføres til kernevelfærd. Infrastruktur og natur. Ren søgaranti. Der igangsættes et fuldt finansieret uvildig undersøgelse af overløb til søerne med et klart mandat. Find en permanent løsning nu. Støjkampen indledes. Kontrakten på en støjdæmpende løsning for Farumgabet underskrives. Privatbilismens frigørelse. Alle kommunale planer, der har til formål at indsnævre veje eller fjerne parkeringspladser for at genere bilister, sættes i bero. Skraldekaos får en løsning. Den nuværende affaldssortering ryger i skraldespanden. En ny borger- og logikbaseret plan for affaldssortering præsenteres. Forvaltning og gennemsigtighed. Effektivitet flytter til Furesø. Der indføres en ny praksis i centraladministrationen baseret på Slotsholm-metoden for at sikre effektivitet og afbureaukratisering. Skeletterne ud af skabet. En undersøgelse af håndtering af Gedeværelsesvangssagen, gyldne håndtryk, tvivlsomme nepotistiske ansættelser og andre kontroversielle sager iværksættes for at sikre fuld gennemsigtighed. Bureaukratibål. Hvert center får 30 dage til at indlevere en liste over de 10 mest unødvendige regler og administrative byrder, der kan fjernes med det samme. Så er der en kalender, hvor du kan møde os. Og så er det bagsiden. Tak fordi du tog dig tid til at læse om vores vision for Furesø. Stem på Liberal Alliance, og vi vil gøre alt i vores magt til at opfylde vores ønsker og visioner for en bedre fremtid for alle. Så kan du følge på diverse sociale medier. Tak fordi du så med. God dag. Husk at stemme. Gerne Robert Mørk.